røget ned i skydeklubben, og aftens gæst, det er Uffe Holm. Velkommen til, Uffe. Tak skal du have. Det var fandme blære, du kunne komme. Ja, men jeg glæder mig meget. Havkat i fad eller potteål? Potteål. Okay. Ja. Vi skal vælge våben, men først så skal vi sgu da lige have en vand. Får lige sådan en der. Det var godt, når man lige skulle ud og skyde lidt. Lige drikke en Sears Royale, ikke? Drikke sig mod til, ikke? Og ja. Ned med lortet? Yep. Hvad er du til? Ja, det er ikke til den her lille bøsseknaller. Det er helt sikkert. Det er det du. Jeg vil have den der. Du vil have den her? Ja, det er godt nok din, ikke? Sikker eller gardinbusserne? Det er totalt sikker. Emil fra Lønneberg snittede lidt her og sådan noget. Og det er sådan lidt, det er tyskeren i læder. Og det her, det ligner mere sådan en, der var i gang med at snitte et askebær, så bliver han sgu ikke helt færdig. det ligner sådan noget. Skal du lige prøve at... Ja, totalt der. Kan der ikke noget med mig? Nej, nu skal du bare se her. Lækkert, mand. Wow. Den unge udgave er Ritt Bjerregaard. Ja. Yeah. Lotte Heise. Lotte Heise. Altså, alle hader hende og sådan noget. Jeg synes, hun holder 100. Hun har lange patter. Ja, de er ikke lige lange. Jeg har været på ferie med hende i Grækenland. Har du det? Ja, altså ikke... Er det der? Det der, det kan være to. Det kan være Susanne fra Big Brother, og så kan det være Cindy Laursen. Ja, det kan også være Hella Juf. Ja, men det er det ikke. Det er det ikke. Nej, fordi hende der, hun er sådan lidt feminin i det. Ja, det er sgu da rigtigt. Ja. Det kan jeg da godt se nu, når du siger det. Kjell Haik? Hvad siger du til ham? Kjell Haik? Nej. Ikke Kjell Haik. Han er sgu så sød, ikke? Jamen, han er nemlig skidesød. Det er sgu da Voldborg. Det er ham med flest sweater i Danmark. Og det er faktisk sjovt, at det er faktisk det bedste billede, jeg nogensinde har set af ham. Jamen, det synes jeg også. Og han er også hård på top. Så er der... Det er ham. Den danske Mr. Narrøv. Ja! Hvad så der? Kan du lide luder? Uffe! Bitch! OB eller Tampax? Tampax. Yes! Ja, Uffe, det ser satme godt ud, det her. Ja, det synes jeg faktisk. Altså, der er jo kun 4 ud af 6, ikke? Jo. Og, men jeg skulle have taget mine skydesbriller på fra starten. Men det tror jeg også. Men jeg synes jo, at altså, den der, den er ret stolt af. Den har stoppet ham. God. Lad os komme ud og få en bajer, Uffe! Ah, yeah! Ja, mand! Du må tage den, mand! Det gælder ikke! Uffe, hør der! Hvad laver du, mand? Fuck dig! Du får lige en af mine bøger med autograf i. Ja, en bogen. Sådan skal det være. Sådan der, mand. Sådan en her, ikke? Ved du, hvad det er? Det er en skydeskive. Ej, det er sådan, jeg kommer maling ud af. Det er super duper. Den rører med hjem til samlingen. Og den ender lykkeligt. Gør den det? Jeg får lidt fisse i den, og... Han lukkede pakken op og stirrede et øjeblik med store øjne, og så sang han fortvivlet tilbage i græsset. Pakken indeholdt en helt stak pandekager. Yes, og de smagte sindssygt. Vi ses. Tak fordi I ville komme. Grok, grok. Det var røvsygt. Oh,